Mit navn er Daniel. Min mor og far tror, jeg har det godt. Men jeg har det elendigt. Jeg er 15 år. Jeg har ingen venner, og jeg bliver mobbet i skolen. Du er så grim, Daniel. Du er klam. Lorte, Daniel. Jeg har fundet mig i det i hele folkeskolen, men nu vil jeg have hævn. Børn og 7 voksne blev dræbt, da en ung mand gik amok på en skole i Connecticut. Børn på mellem 5 og 10 år var i fuld gang med undervisningen, da en bevæbnet mand pludselig ankom til skolen og affyrede adskillige skud i 2 klasseværelser fyldt med elever. Det var en ung mand, som led af svære personlighedsforstyrrelser ifølge hans bror. Han var en meget sky person, at han var socialt akavet, og at han ikke var en, der blandede sig med andre mennesker. Skolemassakre, det vil jeg også. Jeg er altid blevet holdt uden for fællesskabet. Jeg har altid været grimmere og dårligere i skolen. Jeg er misundelig på deres popularitet og deres vennekreds. Jeg er træt af det, og nu er det på tide, at de får lov til at lide, ligesom jeg altid har gjort. Det gør mig så vred, at jeg er blevet behandlet som en taber hele livet. Vreden tager overhånd. De skal smadres. De skal skydes. De skal dræbes. Jeg fortjener at få min hævn. Nu. Jeg burde være den eneste, der havde magt over alle dem, der har gjort sig fortjent til at være lavere stående end mig. Hovmod. Ja, det er hvad jeg har. For jeg vil bestemme over jer alle. Jeg vil være jeres Gud. Min chance er spildt. Hvorfor tænkte jeg mig ikke om? Hvad skal jeg gøre nu? Jo, jeg ved det. Jeg har ikke mere at gøre i dette liv. Politiet og min skole vil jo bare holde øje med mig fra nu af, når jeg har indrømmet, hvad min plan var. Min eneste udvej er at gøre enden på livet.